Velkommen i det hinsidige. Gør det nu, Piccolo! Pas på, nu sker det! Piccolo og Son Goku havde forenet deres kræfter for at bekæmpe Saiyajinen Raditz, som havde kidnappet Son Gohan og ville erobre jorden. Son Goku valgte at ofre sit liv for at forhindre sin brors onde planer. Men Raditz' død havde fået to af de stærkeste Saiyajiner fra planeten Vegeta til at sætte kurs mod jorden. Deres erklærede mål er at udrydde alt liv på jorden, og der er kun ét år til, at de når frem til deres mål. Jeg er ked af, at jeg må forlade jer. Men det vigtigste er, Raditz er død. Farvel. Du skal ikke være bange. Jeg skal nok genopleve dig, når vi finder dragekugler. Det lover jeg. Det håber jeg. Jeg regner med, at jeg er venner. Son Goku. Sig nu noget, Son Goku. Son Goku!